Formanden for det moderate Folkeparti, Kai Buhmann, har stillet spørgsmål til justitsministeren om, hvad ministeren agter at foretage sig i anledning af de flere og flere husbesættelser, der efter Kai Buhmanns mening efterhånden har karakter af revolutionær virksomhed. Kai Buhmann sagde her til aften: "Det er en virksomhed, som et demokratisk samfund ikke kan leve med. Vi i det moderate Folkeparti kræver respekt for lov og orden. Vi må beskytte den ungdom, som nu bliver vildført af fanatiske revolutionære. Vi må kræve ordensmagten sørger for, at den almindelige borger kan sove trygt i sin seng. Kan sove trygt i sin seng. De kommer i nat! I nat? Hvem siger det? Ja, jeg har talt med ude på Nørrebro. Ja, de lytter på strømmeradioen. Der er god nok. De kommer i nat! Det bliver det helt store panseland. Hvad? Der er de sgu igen, du. Man skulle fandme til at sige noget til dem, Arne. Nå, rolig. Jeg går ind og taler med dem. Bare bed dem om at skrubbe af, ikke? Ja, øjeblik. Goddag. Søger de nogen bestemt? Holder de til over i huset der? I nummer 16? Jeg bor i nummer 16, sammen med mine kammerater og de unge mennesker, vi... Så har de fået besked om, at huset skal rømmes, ikke? Vi har modtaget en anmeldelse fra ejeren, og der er ikke noget... Nej, det var netop det, jeg gerne ville tale med dem om. Jeg er faktisk glad for, at de er kommet, så jeg kan få lejlighed til at... Ja, de må ikke tro, vi bor der for at genere nogen. Men nu, når huset alligevel står der, er helt tomt, og vi så er en hel del fredelige og ganske almindelige mennesker, som ikke ønsker at lægge sig ud hverken med den lovgivende, den dømmende eller den udøvende magt, men som blot har det problem til fælles, at vi ingen steder har at bo, så er det, jeg ikke kan forstå. Ja, jeg ved, hvad de vil sige, og de har fuldkommen ret. Det er jo ikke dem, der laver lovene. De gør bare deres pligt og parerer ordre, og det er vi da alle sammen også meget glade for. For hvor er vi henne, hvis ikke vi havde politiet til at tage sig af tyveknægte, trafik og forsvundne personer og den slags? Men i vores tilfælde drejer det sig bare om at udvise en lille smule smidighed, ikke? En lille smule menneskelighed og konduite. Fuldstændig ligesom vi gør, når det drejer sig om økonomiske forbrydere. Tak for samtalen. Hvad skal nu det betyde? Kan du ikke forstå det? Nej, det kniver lidt. Hold da op, det er det hele handler om. Det er det, vi slås for, ikke? Ja, jeg er nu nok i dag og vejen. Hvad sagde du? Jo, jeg sagde til dem, at vi var nogle ganske almindelige fred. Hvad er det for nogen, de to? Han er blikkenslager. Gå på røven med butikken og smidt ud af konen. Så er der hans kammerat. Hvad laver de her? De har ikke noget sted på. Skulle de så ikke på et eller andet hjem?